Hej alle sammen, velkommen til dagens vlog. Jeg er simpelthen lige stået op nu, og det er morgen, det er dag nummer 2. Så yes, dejligt med hverdag igen. Og det er onsdag i dag, så det er nice nok. Så yes, jeg tænker bare, at vi går i gang med at tage noget morgenmad her. Så jeg tænker bare, at vi går i gang med nu. Men folk skal også sige, tusind tak, fordi I klikker på den video her. Smid et like, og så må I bare have, og så må I bare have en fremhavn dag. Farvel. Okay, folkens, så man lige spise noget morgenmad. Så nu er jeg godt på vores tænder. Men så ses vi, når ude ved taktagen. Så folkens, vi ses dertil. Må jeg Anders gøre den samme powerbank? Fedt nok, man. Lol, det regner udenfor. Fanden pisse svært. Rip. Frederik. Hej. Har du haft en god dag? Ja, det var jeg. Hvad har vi lavet i dag? Jeg har været ude og køre sammen med Ivan og Piraten og Marcus. Hvad lavede I på den tur? Vi har været ude og se nogle soldater, og den dag efter, så drikker vi sådan noget kakao. Det lyder dejligt, Frederik. Ja, ikke? Så du rigtig haft en god dag. Ja, tak og lige. Og så skal du bare hjem og slappe af, eller hvad? Skal jeg i hvert fald. Det er godt. Frederik, kan du have en super duper dag? Tak. Okay, folkens, så er jeg simpelthen kommet hjem fra skole. Jeg har lige lavet en timelap, så det er fedt nok. Så den kommer ind lige her lige lidt, men jeg sidder igen og snakker med vedkendt dansker. Han er dernede. Vil du sige hej? Hej. Han var der. Tjek en ny video ud. Længe til ham i beskrivelsen, tror jeg det i hvert fald. Det får vi se, om jeg overgår. Men ja, det er dejligt i vejr udenfor, så jeg tænker bare, jeg vil selvfølgelig gerne udenfor. Og jeg tager selvfølgelig vedkendt dansker med her over telefonen lige om lidt. Men folkens, lige inden, så skal I lige se den timelap, og den kommer lige her. Okay, hej alle sammen. Jeg er Svend. Jeg er færdig med at spise nu, jeg er lige fra aftensmad. Og så sagt, det var... Jeg skulle lige stille det her på kamera. Sådan der. Det skulle være bedre. Hvad kommer jeg til? Nå jo. Jeg er Svend. Ja, det er, jeg har været nede at spise, som sagt. Og ja, det stod simpelthen på lasagne og masser af grøntsager og hvidløgsflyt. Eller det var ikke, jo det var flyt, men vi lavede vores eget hvidløgsmør. Så ja. Men det var også en super awesome dag i skolen, det var mega nice. Glæder mig til i morgen, for der skal vi også komme en masse sjov, tror jeg. Forhåbentlig. Så ja. Lige bækker mig op af min Huawei her. Huawei, det er lige med at huske det. Og jeg skal simpelthen bare game i dag. Så det bliver meget fedt, folkens. Så ses i næste klip. Okay, jeg tænker simpelthen bare, at vi skal gå ned og så se, hvad modder og fatter de laver. Så værsgo. Hvor er henne? Nå jo. Helt nye vatpinde. Det må jeg sgu ikke til at bruge. Kan ikke bruge til en skid. Okay, folkens, lige inden jeg stopper vloggen her, så vil jeg bare lige give et shoutout til 3 af mine fans, der følger med rigtig tit her på min kanal. Den første er TDN Morsø. Gå ind og subscribe ham. Han har lavet mega fede videoer med sin drone. Og så nummer 2, det er J1 Vlogs. Gå ind og tjek ham ud. Han laver vlogs, ligesom jeg gør. Bare ikke, hvor han klipper. Men han gør sgu det godt. Og så den sidste, det er vedkendt danser. Gå ind og følg ham. Det vil han blive sat stor pris på. Støt ham. Han siger i hvert fald, at han snart vil stoppe på YouTube. Men det må vi jo forhindre.
Det var bare alt det. Og der er vinder, de er, vinderne er nede i beskrivelsen, så tjek dem ud. Nå, folk skal bare sige, tusind tak, fordi I kiggede med på den dagblok her. Så må du like for flere videoer, inden jeg subscribe. Det er gratis. Du må også gerne dislike videoen, men så husk at skrive i kommentaren, hvorfor du dislike den, så jeg kan, gøre det bedre næste video. Husk at skrive det. Tjek beskrivelsen ud. I kan se vloggen fra i går. Jeg håber, I kan lide vlogs. De vlogs her, for jeg har som en daily vlog alle dage, hver dag, i hele januar, som en lille surprise. Fordi vi er kommet ind i det nye år, 2017. Velkommen til, hvis jeg ikke har sagt det til jer endnu. Og I kan tjekke vinderne. Er de tre vinder er mit shoutout nede i beskrivelsen. Tjek dem ud, de gør det fandme godt alle sammen. Og følg min main channel, Lukas Austrup. Vi har under 100 subscribers, det er mega fedt. Så tusind tak for det, siger jeg lige herfra. Og så skal I bare følge mig på Facebook, Snapchat, Instagram og Roblox. Der er ikke andet at sige, folkens, men tusind tak, fordi I kiggede med. Og så ses vi i morgen. Moin.